Anna Petersen har malet det her billede med et meget ensartet, jævnt og tyndt påført farvelag. Det ser ud som om, hun ikke har været særlig interesseret i at udnytte penselsporene eller farvens reliefvirkning som et redskab til sit udtryk. Man kan også se, at hun har lavet forskellige ændringer i sit motiv, som oprindeligt ikke har været til at se, men som er blevet mere synlige med tiden, fordi farven er blevet lidt mere gennemsigtig. For eksempel så har hun flyttet en af de små sprosser i glasdøren lidt nedad, og hun har også rykket lidt på pigens højre ærme. Og desuden så kan man se, at himlen, som man ser ud gennem glasdøren, oprindeligt har været lidt mere blå, end den er nu. Allerøverst i billedet kan man se en smal stribe af den oprindelige blå kant, som så er blevet lavet lidt mere grålig. En af de ting, som afslører, at hun har foretaget forskellige ændringer, er de små bitte revnedanser eller krakelyre, som vi især ser i den mørke farve i pigens kjoleliv og i hendes ærme. Det her er et billede, hvor den maleriske teknik ikke gør særlig meget opmærksom på sig selv. Og i den henseende har Anna Petersen malet på en noget anden måde, end det vi ser i et andet billede af en af hendes kvindelige kolleger, Elisabeth Jerkau Baumann, i hendes billede af en egyptisk fællerkvinde.